Kære kommende læser, mit navn er Thomas Korsgaard, og du har lige købt en af mine bøger, og det er jeg rigtig glad for. Jeg håber ikke, at du klapper den sammen halvvejs. Jeg håber, du kan lide den, og hvis ikke du kan, så lad være med at sige noget til nogen.